Velkommen til Pitstop Management. Vi driver konsulentvirksomhed baseret på et par grundlæggende principper om just enough og just in time. Det er fordi vi tror på, at tid er det kostbarste i vores arbejdsverden. Vores tid og vores prioritering og vores planlægning er helt afgørende for, at vi når vores mål. Det er derfor, vi arbejder med just in time, at du skal lige præcis på det tidspunkt, du har brug for kompetenceudviklingen, have den rette mængde, altså just enough. Vi er et konsulenthus, der består af et netværk af folk med solid teoretisk grundlag og viden, sammen med en masse praktiske erfaringer. Vi løser opgaver inden for distanceledelse, virtuel samarbejde, virtuel kommunikation, hvor vi rådgiver, vi udvikler kurser for jeres organisation, vi tilbyder åbne kurser, og vi laver lær-selv-pakker efter blended learning-principperne, som vi kalder Pitstop Level Up. Gå ind på pitstopmanagement.com, besøg vores site, henvend dig til os. Vi ser frem til at træffe jer og have et samarbejde med jer.